Der er, som I kan se, 100% strøm på batteriet her. Ja, altså man skal jo ikke tro, at livet hele tiden er sjovt og ballade, for det kan det jo for lidt. Ja. Så har vi fået sat bilen, og vi tog lige en beslutning. Og se, hvor biler. Ja, og hvad har vi gået? 5 minutter? Ja, vi er gået 5 minutter, ja. For hvor vi holdt ned ved BMW-fejeren der. Ja. Hvor mange af jer, der skal kigge med, har prøvet Five Guys en ting? Ja. Det vil jeg gerne høre. Og Nissemann? Ja. 4 euro. Koster den 4 euro? Så fik, og det gik faktisk hurtigt. Se lige en gang her. Og jeg har fyldt den her en gang, så jeg har selvfølgelig fået med det Cola Light. Det er godt, jeg har lov til at sige. Du er syg, den er sandt, man. Den er vist det, man kalder lav. Jamen, godmorgen og velkommen til en lille udflugt her. Der er jo, som I kan se, 100% strøm på batteriet her. 366 km. Og vi skal en tur til Neumünster, nede i Tyskland. Der ligger sådan et stort outletcenter nede, og der skal vi ned. Jeg skal ned og have et par overbukser, eller to. Og så skal vi bare ud og hygge lidt, og ned og se på nogle ting og sager. Det er kæmpestort. Vi har været dernede før nogle gange og sådan noget, ikke? Men sådan bare lidt for sjov, så tænker jeg, så skal vi da også lige lave en video, hvor vi kan se med strømmen dernede, sådan noget, hvordan og hvorledes. Fordi planen er jo, at vi skal køre derned på en opladning og hjem igen, ikke? Og der er 126 km derned, kan jeg se på maskineriet her. Og jamen, det er jo sådan set bare at komme afsted. Vi har lige et enkelt stop på vejen, inden vi kører derned. Vi skal lige en tur forbi Padborg, fordi min mor fødselsdag i dag. Så skal lige ned med en blomst til hende. Så vi skal bare se afsted nu. Bare ud af. Så er vi nede for at sige tillykke med fødselsdagen til min mor. Det er vi. Og det er jo sådan, det er jo. Ja. Yeah. Både min mor og far ligger her. Åh ja. Det er ikke nemt. Det er det ikke. Det er drøjt. Og jeg har sat en lille blomst. Det har jeg. De havde fødselsdag med 20 dages mellemrum, jo. Ja. Yeah. Far den 9. i 9. 41, og mor 29. i 9. 41. Så nu er det 3 år siden, min mor gik bort. Men min far han døde jo i 2004, jo, så det er ved at være noget tid siden. Men mor er det 3 år siden. Så. Men ja, vi lader den lige stå et øjeblik. Det gør vi. Kommer tilbage, når vi kører. Ja, altså, man skal jo ikke tro, at livet hele tiden er sjovt og ballade, for det kan det i hvert fald ikke, jo. Det her, det er jo også en del af livet, jo. Ja. Yeah. At miste sine forældre. Og som vi har snakket om så mange gange før, det er jo sådan, det skal være, jo. Det er den rækkefølge, det skal være i, jo. Ja, helt sikkert. Så der er ikke så meget der. Life er ikke bare fun and games. Så det er jo også en del af det. Det er det. Og så er der lige Olle, som er en ene. Ja, din mormor? Ja. Ja, Serenias mormor. 100 år blev hun. Og 20 dage. Og 20 dage. 100 år og 20 dage. Ja. Helt vildt. Det er det. Ja. Ja, min mor blev 79. Ja, der var ikke lang tid til, men hun havde det her helvedes til sidst. Og far, han blev 62. Så. Ja. Men tillykke med fødselsdagen. Til jeg væk to igen. Nu kan jeg mærke, at vi skal køre videre. Vi ses på landvejen. Ja, så kommer vi tilbage på motorvejen. Der er 109 km derned her fra den sidste Padborg fra kørselen nummer 76. Så der er 109 km derned. Det er bare at køre derned af. Tager det stille og roligt derned. Vi har 94% strøm på batteriet og 339 km. Så det bliver sådan lidt en, hvad skal man kalde det? Også en lille tur om, hvordan det er at køre elbil. Så den skulle gerne strække hele vejen derned, og så hele vejen hjem igen. Så det skal nok blive sjovt. Det tænker jeg. Så ser vi, hvad den siger. Nu kører vi stille og roligt derned. Vi sætter max 110. Normalt så kan jeg jo godt lide at give den gas, jo, ikke? Men, vi sætter den max 110 fra nedad, og så tager vi den med ro. Og de åbner også først kl. 12? Ja, de åbner kl. 12 dernede. Ikke? De har jo ikke så tit åbent om søndagen, det har man ikke i Tyskland. Men der er åbenbart et eller andet dernede i dag, sådan, så de holder åben. Så sådan er det jo. Så velkommen til en tur til, MacArthur Glen Outlet.
i Nøje Mønster. Det hedder Design Outlet, tror jeg. Ja, MacArthur Glen Design Outlet i Mønster. Ja. Det er det, det hedder. Ja. Så det er bare derudad. Nå, men nu er vi jo på vej, jo, ikke? Og nu, når vi kører strømbil, så kan vi lige så godt komme med lidt tips sådan under vejen, jo. Det kan vi gøre. Og så kan vi tage det sådan hen ad vejen. Vi kan starte med nummer et. Og jeg skal lige ud om en campingsvogn her. Dem er der jo stadigvæk nogen tilbage på vejen her. Vi kan starte med nummer et. Det er hastigheden. Fordi at hastigheden, ligesom du kører en benzinbil eller en dieselbil, så har det jo rigtig, rigtig meget at sige, hvor hurtigt du kører i forhold til, hvor meget den bruger. Men på en elbil, der er det rigtig, rigtig voldsomt, dit forbrug, hvis du giver den gas. Så hvis du vil spare på strømmen, og du skal have en lang rækkevidde, så skal du holde din hastighed nede. Og lige nu, bare for sjov, så kører vi 110, for normalt så kører vi jo de der 130-140 stykker, når vi kører her i Tyskland, jo nogle gange mere. Men bare for i dag, for at se, hvordan der var ledes, så kører vi 110, og det gør vi også, når vi kører hjem. Så der er en markant forskel på at køre 110 til 130, det ved jeg. Så hvis I vil spare på strømmen, tip nummer et, hold hastigheden nede. Men lad nu være med at ligge ind bag ved lastbilerne med 90 km i timen. Det er altså ikke særlig smart. Fordi nu kører jeg selv lastbil, og det bliver vi lidt ked af, det gør vi. Så er vi ved at være i Nøje Mønster, nede ved outletten hernede, og der er jo selvfølgelig kø, fordi der er mange mennesker hernede, ikke? Men vi kan lige lave en opdatering på batteristanden på bilen og sådan noget. Fordi at da vi nåede 80%, der havde vi jo kørt 81 km, da vi nåede 80%. Så det er jo forskellen på fra de 100 til de 80, jo. Det er 81 km. Og det er jo sådan set, det er ganske udmærket, jo, ikke? På det tidspunkt, der havde den brugt 18,9 kW per 100 km. Men nu er vi nået til Nøje Mønster, og den er nede på 68%, og vi har 18,1 kW per 100 km, og 255 km tilbage. Og vi har kørt 129 km. Så det er faktisk meget godt. Vi har kørt 110 hele vejen. Ja, og der er ikke særlig langt. Nej, det er lige rundt om hjørnet. Og der er rigtig mange mennesker hernede. Der er virkelig... Der er stav. Ja, spændt på at se, hvor mange mennesker der er, når vi kommer derind. Ja, det bliver lidt spændende. Det gør det. Det skal nok gå. Selvfølgelig kan man jo forvente, at der er mange mennesker, for det er jo kæmpe, kæmpe stort, det hernede. Men lad os lede os ud i trafikken, og så ses vi, når vi kommer derned. Så har vi fået sat bilen, og vi tog lige en beslutning, at i stedet for at køre helt derned, sådan noget, fordi der er psyko mange mennesker hernede, ja. Så fandt vi et sted hernede på en sidevej, ja. Og sat bilen, for der holder masser af andre biler. Ja. Så jeg tænkte, det kan vi godt gøre. Ja. Det er nede ved en BMW motorcykelforhandler, de er også Suzuki, kan jeg se. Ja. Så det er da synd, de ikke er åbent, så kunne vi have klippet knallert også. Ja. Men nu skal vi ned og se, hvad det er for noget. Og der er bare biler og mennesker overalt. Men, det er lidt sjovt. Men bilforhandlere i Tyskland, det er sådan lidt et kapitel for sig selv. Ja, det er lidt sjovt. De har en sjov åbningstid. Ja, og stort set har de aldrig åbent i weekenderne. Lad os gå derned af. Så vil vi være dernede. Det er vi. Prøv lige at se en gang her. Jeg rejser lige flad en gang her. Og se på biler. Ja, og hvad har vi gået? 5 minutter? Ja, vi er gået 5 minutter, ja. For hvor vi holdt ned ved BMW forhæren der. Ja. Og se på biler. Og der er fuldstændig kaos herop. Men vi er her. Outlet i Nøje Mønster. Det er rigtig, rigtig fint gået hernede. Går vi endda ind det rigtige sted, hva'? Jamen, det gør vi jo. Five Guys. Kan da ikke komme til Nøje Mønster uden at gå Five Guys? Kan man ikke fordi det? Fordi det skal vi. Nå, du havde lovet mig pizza. Nej. Ingen mafiatærer der i dag. Det herinde. De er altså også gode. Det smager bare rigtig dejligt. Og så vil jeg gerne lige høre, hvor mange af jer, der skal kigge med, har prøvet Five Guys en ting. Ja. Det vil jeg gerne høre. Jeg tænker ikke, det er så mange. Nej, fordi det er jo ikke rigtig noget. Vi har det jo for først ikke i Danmark, og det ligger ikke særlig mange steder hernede. Men hvor mange af jer, der er så søde at kigge med, har prøvet Five Guys? Ja, der ligger en her, og så ligger der to i Hamburg. Ja. Hvad vi ved af i hvert fald. Jo, hurtigt overstået. Ja, nu behøver du ikke rende så hurtigt mere, vel? Vi er ankommet til Outlet i Nøje Mønster. Ja. Mine damer og herrer. Så er vi en Superdrive-forretning. Der er mange spændende ting. Der kan man godt bruge lidt mønter også og sådan noget. Så er der julestel. Ja. Det er faktisk rigtig fine ting. Ja. Det. Og nissemand. Ja, ja. De har mange søde ting, det har de. Fin forretning. Har mange mennesker herinde.
i VMF-forretningen. Ej, det er kært, det her. Ja. Det er det. Det er det, man spiser pizza, og så får man en pizza, en meget tynd pizza, og så får man en saks, så kan man klippe den i stykker. Det smager rigtig, rigtig dejligt derinde. Og så bør der købe lidt. Vi var også på tiden. Der er super mange mennesker her. Wow. Og så vil de bare vide alt om mænd. Nu er der bare så til en form og pisse og lort og sådan noget. Nej, det er en skide. Vi skal finde hende. Hallo. Hun var tørstig. Og hun er lige der. Du fik en vand. Åh, oh, der er så skudt, ja. 4 euro. Koster den 4 euro? Fanden må også betale, det er den. Er det ved at være madtid, eller? Ja, klokken er jo 1:30 jo. Har du hunger? Lidt, men ja. Mange måske er sådan, man kan også få Lacoste hernede. Ja, det er. Der er men alle de store mærker, jeg har. Ja, der er meget hernede. Ja. Ja, jeg tror, vi skal den vej, hvis vi skal... Ja. Du kan få bratwurst? Nej, fordi du skulle jo have Five Guys, jo. Det skal jeg da. Ja. Der er så langt til Five Guys hjemme i Danmark, jo. Så nu når vi er inde, ja, så skal vi have Five Guys. Det har jeg bestemt. Hej med jer. Det er jo det smarte, det er, at vi står herovre, men I stadig kører, hvad jeg siger. Der er mange mennesker her. Der er mange mennesker. Så fik, og det gik faktisk hurtigt. Ja, det var okay, det var okay. Jeg spurgte damen derop, hvor lang tid det ville tage, fordi jeg har sindssygt mange mennesker her, jo. Så spurgte jeg noget, hvor lang tid den tager sig. Altså, hun sagde omkring 10 minutter og sådan noget. Der gik 5 minutter. Ja. Så var maden klar. Ja. Og maden er her, og det her det er bare verdens bedste pommes frites. Det er meget så godt. De er virkelig specielle. Ja, og grunden til, at de er specielle, det er jo, fordi de bliver lavet på dagen. Jamen, det gør det jo. De er jo lavet nu, ja, jo. De er lavet nu, ja. Altså, det er virkelig godt her. Og et eller andet sted her, der står der jo, hvem der har leveret pomfritterne jo. Ja, de har sådan en historisk skilt op, hvor de, kartoflerne kommer fra. Ja. Så det er rigtig fint. Og jeg fik jo sådan en ganske almindelig burger her med det hele i. Og du har fået en med agurker og ketchup. Ja, cheeseburger, ikke? Ja, en cheeseburger. Ja. En cheeseburger med agurker og ketchup. Og jeg har fået en bacon cheeseburger med det hele i. Undtagen svampe. Så du skal, jeg synes, du skal starte. I don't like mushrooms. Ja. No. Skal jeg starte i dag? Ja. God pommes frites. Og så er det ret smart, at de har det her sådan en form for sølvpapir. Se lige en gang her. Prøv lige at se en gang her. Ej, ja, det er virkelig fint. Ja. Dig in. Oh, wow. Smager godt. Det gør pommes frites også. Virkelig godt. Det er gode burger. Bollerne er gode også. Ja. Jamen, det er jo helt andet end at gå på McDonald's og Burger King. Mm-hmm. Jeg kunne slet ikke sammenligne det overhovedet. Så en tur til Nye Mønster er det tætteste på Danmark. Ja, det kan altså godt smage sådan. Ja. Det behøver så ikke være noget, så prøv det. Ja, det behøver så ikke lige være en søndag, men... Har færre mennesker i hverdagen. Ja. Og normalt har de jo lukket om søndagen i Tyskland. Min er lidt kedelig i forhold til din. Min er jo lidt kedelig i forhold til din, jo. Jo, jo, men det er fordi, du ikke kan lide alle de ekstra ting, de prøver i. Ikke? Det er også færre nok, jo. Så skal der også være plads til, jo. Fri, jeg har skræmt, hvor hun brytter den. Man smager godt. Det kommer med, når man spiser... Ja, der kommer lidt rester med. Det kan jeg ikke undgå. Nej. Hey, det er godt det her. Ja, skal vi gå i gang? Ja, det synes jeg. Og nyde vores mad her. Mm. Og så kan man jo gå op og fylde op, hvis det er... Det her, det koster heller ikke noget ekstra. Så, og der står peanuts deroppe, hvis man... Der står også peanuts deroppe det hele. Så det er sådan set bare... Det er faktisk rigtig godt. Jeg skal lige have den herovre, så har jeg ikke lyset på vinduet. Det er rigtig godt. Nu er vi gået i gang med vores mad her, stille og roligt. Og lige få en slapper, og så skal vi ud og gå igen bagefter.
Det er hele turen værd. Herned. På det her. Ja, det smager godt. Udmærket godt klar over, det her det er meget usundt. Men nøj, det smager det godt. Ja. De her fritter her, ikke? God burger. Ja, og der er ikke slækket på kvaliteten, bare fordi der er mange mennesker her. Og vi er en gang inde oppe i køkkenet. Ja, der. Det er der. Der er mange folk på. Ja, der er mange mennesker. Mm-hmm. Så er vi færdige. Det er vi. Det smagte dejligt. Det gjorde det. Og dagens skade, den blev 38,70. Ja. For sådan en gang mad. Så kan man sige, at det er måske dyrt for burgermad og sådan noget. Ja. Noget af det, det smager rigtig godt. Det gør det også. Altså igen, det er jo... Jamen det er jo noget ud over det sædvanlige, jo ikke også? Altså der er refill på sodavandene. Ja, prøv at tænke mig, hvad det koster på måneden. Gratis ketchup og mayo. Ja. Og der er, du kan stadigvæk gå op og tage de der peanuts. Ja. Pomfritterne er hjemmelavet, ja. Og burgerne er bare noget helt specielt. Ja, der er mange flueben. Ja. Bare se det der med sodavand med refill og sådan noget, hvis du kørte på måne og skulle have det. Altså, jeg har fyldt den her en gang, så jeg har selvfølgelig fået den. Det er Cola Light, det er godt, jeg har lov til at sige. Så, og den koster jo 30-38 kroner på McDonald's. Jeg ved det ikke. Hvis nogen ved, hvad det koster på McDonald's, så er det fint. Og altså, det der dømmelsen og sådan noget, det koster 8 kroner stykket, mener det er. Ej, ketchup koster vist kun 4 kroner. Sikker på det? 4 eller 6 kroner, tror jeg. Men, det, men det er jo også dyrt, jo. Jo, det er dyrt på McDonald's. Ja. Og det her, det er godt. Det er det. Og vi er blevet enige om, hvor mange stjerner det skal have her. Ja. Må vi se det? 5 stjerner, mine damer og herrer. 5 stjerner til Five Guys her i Nørre Mønster. Ja, og det er jo endda på trods af, at der er så mange mennesker her. Ja, altså. Der er mange mennesker. Prøv at se en gang her, ikke? Det er helt vildt, ikke? Ja. Der er mange mennesker hernede. Det er der altså. Der er fyldt op i dagens restaurant her. Men det har været rigtig godt. Ja, nu skal vi videre. Ja. Det skal vi. Vi har lige et par steder flere. Vi skal ud og kigge nogle forretninger og sådan noget. Så kan vi jo strække benene. Så kom vi udenfor igen her. Det er, vi har været virkelig heldige med vejret. Det har vi. Vi har prøvet at være hernede på et tidspunkt, der begyndte det at tæske ned. Så det sætter jo sådan lidt en begrænsning på, hvad man kan have med at gøre sådan noget. Men nu skal vi lige, tager vi lige bagvejen her, så går vi ned til enden. Helt ned for enden ned, så går vi ind dernede. Jeg faldt lige over den her fine Audi her, ikke? Den er godt nok skamsænket. Og så er den der dansk. Du er sygt, den er sænket, mand. Den er vist det, man kalder lav. Ja, ja. Det kan godt være, man lige skal passe på snuden her. Der må være luftundervogn på den her bandit her. Ja, fed er den. Så hvis dig, der har bilen, ikke? Du ser den her video her, ikke? Fint slået. Lækkert. Det kan jeg godt lide sådan noget. Så er vi faktisk nede ved hovedindgangen. Og så ligger der en Starbucks her, hvis man har lyst til det. Men det er jo hovedindgangen. Med de her to store søjler her. Men der er selvfølgelig flere indgange, ikke? Men det er simpelthen det. Har mange mennesker her. Ja. Ej, det skal jo så også siges i dag, at det er mega lækkert vejr. Ja, det er rigtig, rigtig er næsten oktobervejr, så... Ja, vi er meget tæt på 1. oktober. Den 29. Ja. September har vi i dag. Så er der lidt springvand. Ja. Der er rigtig, rigtig, rigtig mange mennesker i dag. Ja. Men det er jo også vejret, jo. Ja, vejret gør jo selvfølgelig meget, jo. Vejret gør rigtig, rigtig meget. Hvis det nu havde været stået ned i stænger, så, eller så minus 30 grader, så er der nok ikke været nogen her. Det er nu for forretningerne. Der er kø. Ja. Ja, der kunne jeg også godt tænke mig at være kommet ind. Men jeg gider ikke stå i kø. Nej, jeg gider ikke stå i kø. Det gider jeg ikke. Så tager vi herned på en hverdag. Ja. Så tager vi en fridag, og så kører herned, hvis det er, vi skal have et eller andet. En fridag? Ja, hvad er vi? Vi har været nede 4-5 gange herude. Ja, det må det efterhånden være, ja. Det er fint. Ja. Ikke noget problem. Så er der en kæmpe legeplads til ungerne her, hvis det er. Ja, der skal vi ikke gå ind og filme. Og den er virkelig stor. Nej, der går vi ikke ind og filme. Og hvis man gerne vil have udelukkende pomfritter, så er der også en fritteværk her. Ej, du kan også få kajewurst, kan jeg se. Nå, det kan man. Ja, det står der. Kajewurst. Og salatbogs. Ja, kajewurst is good, ja. Og så ligger der en Skechers-forretning dernede. Ja. Der skal vi lige ned og kigge en gang. Ja, Henrik er jo fan, jo. Ja, stor fan af Skechers. Det er rigtig godt. Ja. Men fint sted. Skal vi have dessert i dag? Det kunne da godt være. Man kan aldrig vide det. En lille is måske. Nå, vi fik lige sat os lidt ned. Det gjorde vi. Vi venter lige på en opringning. Vi venter på en opringning fra vores datter.
Så vi fandt lige noget. Ja, ja, det gjorde det vi. Gjorde vi. Men nu sidder vi lige her og tager lige en slapper. Det er hyggeligt. Det er en meget god måde at bruge sin søndag på. Det er det. Ja, det synes jeg da. Så er det ved at være tid. Ja. Så har vi været lidt rundt her i nogle timer. Fået handlet en lille smule ind. 3,5 time? Ja. Ja, tiden går hurtigt. Så er det, vi går op til bilen. Det vil vi. Og vende snuden mod, mod Danmark. Og der er klavermanden igen. Ja. Er en fin klaver. Så vil vi bevæge næsen op mod grænsen. Så er vi kommet tilbage, hvor vi startede. Ja. Her hos BMW og Suzuki. Så vil vi sådan set læse vores pakke nælker ind i bilen her. Det tænker jeg da godt, vi kan. Og køre nordpå. Den har givet 18 kW per 100 km. Ja, det er faktisk okay, hva'? Det er faktisk ganske udmærket. Ja. Og jeg har 156 tilbage. Ja, og 41%. Og 41%, ja. Så det er sådan set... Mere så I tror på det, vi siger. Det er sådan set ganske udmærket. Og vi har kørt 110 hele vejen. Ja, det har vi. Ja, det har taget det stille og jeg roligt. Synes, at den er fin, den er kommet ned på 18. Det er ganske fint, ja. Ja. Nå, så kom vi hjem. Det gjorde vi. Det har været en meget god tur til Nøje Mønster. Det har været en lang dag nu. Ja, det har været en lang dag. Vi er ved at være trætte. Det er vi. Ja. Så vi vil jo sige tak herfra, jo, men vi skal lige have det sidste med, med bilen og sådan noget. Ikke? Så nu skrev jeg det jo ned, jo, det gjorde jeg. Men turen der gav jo, vi kom jo hjem med 30% på bilen her, jo, ikke? Og så, hvad har vi skrevet her? Du har skrevet 272 km, det har vi kørt i dag. Ja. Ja. Og havde vi 30% tilbage på bilen. Ja. Så det var meget godt. Vi kom ned på 17,9 kW per 100 km. Ja. Det er faktisk meget godt gået. Det synes jeg også. Og så har vi 118 km tilbage på batteriet. Ja, nu. Med de 30%. Med de 30%, ikke? Så det, og vi har kørt 110 hele vejen, så det er jo sådan lige lidt elbilsbono-info ved siden af. Og alt det der. Og alt det der, ikke? Ja. Så det er jo stille og roligt og sådan noget. Jo, der er ikke så meget der. Vi har haft en rigtig god dag. Det har vi. Men den slutter nu, fordi at... den har været lang. Ja, nu klokken er ved, og mange jo klokken er jo... Ej, den er faktisk kun 7:30, jo. Ja, men det er fordi, det er mørkt udenfor, så tror man, det er... Ja, det er mørkt udenfor, ikke? Prøv at se en gang her, ikke? Det er mørkt udenfor. Men når det er sagt, så håber vi, at I synes, det var en sjov video. Ja. Det er det. Og så er det jo tid til, at vi siger farvel og tak for den her gang. Og så ses vi bare i næste video. Husk alle de ting, I skal gøre med alle de forskellige ting og ting og sager og sådan noget, ikke? Nu vil vi holde vores kæft, sådan så I ikke får fred for os. Ja, den næste video, det er jo faktisk for de varme lande. I skal på ferie. Ja, det skal vi. Vi skal på ferie, ja. Men mindre lige forsned sig en video mere ind. Det kan vi ikke vide. Kan man vide. Ej, man kan aldrig vide det. Nej. Det kan man aldrig vide med os, ikke? Ved I hvad? Giv jer en god aften. Vi ses i næste video. Hej så længe. Hej.